spurgt, om du ikke vil med til Astralis med brobyggerne. Jeg vil gerne lige vise dig, hvor det er henne, hvordan det ser ud udefra og indvendigt. Hovedbanegården, der ligger der. Rådhuspladsen, den ligger dernede for enden. Tivoli er her. Og det skal være rimelig nemt at komme til med både metro, bus og tog og det hele. Men lad os komme ind og se, hvordan det ser ud. Når vi mødes klokken 3, så henter vi jer ude foran, og hvis det er mega koldt, så det er det lige nu. Men det er det samme, det er jo ikke snakke med dig. Hvis det er mega koldt, som det er nu, så må man altså også gerne gå indenfor og vente. Og når man kommer ind, så ser det sådan her ud indvendigt. Vi skal ned på enden. Så vi op i de der trapper. Kom med. Den har jeg jo vundet tilbage i... nej, det... Når man går op i trapperne, så ser det således ud. Man må ikke have sin egen snacks med, men man kan købe lidt her i baren. Vi sidder enten inde i de her aflukkede lokaler, der hedder VIP Rooms, eller også så sidder vi hernede. I vil altid sidde samlet. Der er nogle computer her, vi kan sidde ved. Det er nogle sindssygt fede computer. Eller man kan sidde her. Ofte så sidder vi dernede, hvor vi kan sidde lidt mere tæt samlet. Vi er klar på at spille det meste. Den eneste regel er, at man skal spille med nogen. Så vi kan spille whatever you want, men vi skal spille sammen. Jeg håber at se dig til Astralis. På gensyn. Så snakker lidt om, er det nødvendigt at fortælle, at der også er toiletter? Og det er det måske ikke. Men der er toiletter, og de er sindssygt fede. Kom og se, hvordan det ser ud. Så ved man, at det er Pro Toilets. Astralis toiletter. Har du nogensinde tisset på et Astralis toilet? Så har du aldrig prøvet at tisse.